Velkommen til Stina. Vi kunne blandt andet have gjort det bedre med, hvis afgifterne på grøn energi og vi havde fået nye måder til ligesom benzin og sådan noget, det vil sige måske få nye metoder som for benzin eller olie, mener jeg. Ja, der var måske også, hvis vi havde brugt mere vandet, kan man sige, til vandenergi og vindenergi og så videre. Og nu vil vi gerne have to af vores gæster med ind i studiet til at forklare lidt om de mener, vi kunne have gjort. Han ser så iskold ud. Hej, jeg er Obama. Hej, jeg er Romney. Og vi sidder i dag, fordi vi skal hjælpe jer med, eller vi skal forklare, hvad vi kunne have gjort bedre. Blandt andet, vi er begge to fra USA, og vi har en masse energiforbrug i forhold til andre lande. Altså i USA, der kunne vi måske have gjort det bedre med at finde andre måder til at drive bilerne, bare generelt andre måder til at, i stedet for olie og benzin. Og vi kan måske også formindske CO2-niveauet med at lave grøn CO2 i stedet for grøn CO2. Ja, og så vil vi have, at I skal stemme på mig, fordi I kan nok se, Romney, han kan jo ikke engang finde ud af at argumentere for, hvorfor at vi skal have et bedre miljø. Det var så senere for noget. Tak. Jeg har så sat en spinisk kulde, der kommer ned over Europa, som går rundt. Opvarmningen. Derfor synes jeg altså ikke, der er nogen grund til overhovedet at have en stemmested. Altså jeg mener måske, at I skal blive idiot over hans kryds derovre til kryds. Og så bare kigge på faren her. Den der, ikke? Godt.